fredag aften er der natkirke i Helligåndskirken på Strøget. I sensommeren blev alle fra natkirkemenigheden inviteret til at indspille en CD med de sange, vi bruger ved aftenens andagter. Sangene er ledsaget af et ensemble med guitar, fagot, fløjte og slagtøj. I kan næsten ikke overdrive de her små cæsurer, jeg bad om i takt 5 og 6 og 7. Uddannede sangere støttede menighedssangen og indspillede også solonummer. For os mennesker at kunne lægge vores liv i Guds hænder. Det kan være svært alene, og endnu sværere, hvis der ikke er nogen, der viser, hvordan man kan gøre det. Derfor er denne CD tænkt som en takeaway church. En CD, man kan bruge som aftenbøn hjemme, når man ikke kan komme i kirke.